Halløj, halløj, og velkommen til endnu en omgang Mining Simulator, og selvfølgelig alle sammen med Agent Proboy. Hej. Hvad titel har du nu? Stå lige stille, mand. What is life VIP? What is life VIP, Agent Proboy? Ja, du har ikke noget liv. Hvor du er oppe på hvad? 10.803 Reapers. 10.803 Reapers, det er jo sindssygt, mand. Og det er lang tid siden, vi har spillet. Det er i hvert fald lang tid siden, jeg har spillet. Og du har jo heller ikke spillet, for du har været ude at rejse jo, ikke? Ja. Ja, du har været over i det store United States of America, ja. Og det var en mega fed tur, ikke? Jo. Ja, har du øvrigt købt souvenir med hjem til mig, som vi aftalte? Jeg synes ikke rigtig, der er kommet en bil med en masse gaver til mig. No. Nå, det har du lige glemt, eller hvad? Eller vil du, ja. Fordi du kommer med dem personligt? Måske. Okay. Du må gerne fortsætte. Jeg ved, at du går og jagter 11.000 rebirths, så kører du bare videre med det. Ja, og gør du bare det derinde, din affe. Der er sket rigtig meget i de her spil, og vi skal også lige snakke lidt. Emil han sidder og griner. Det gør han ikke om lidt. Om lidt så græder han, fordi at vi skal snakke lidt om, at Emil han var på ferie i USA. Og det kan være, at jeg øvrigt selv lige skal mine en lille smule. Jeg skal se engang. Må ikke jeg kan rebirth? Det ved jeg faktisk ikke, om jeg kan. Hvor er det, man rebirther? Og det trykker man... jeg kan dårligt huske her. Kan du rebirth? 80. Ja, du jeg kan har. Godt rebirth. Hvis du har så mange penge der. Og nu har jeg ikke nogen. Nej. Der er ikke nogen penge. Nej, jeg får fra igen. Emil var på ferie i USA, og det var lidt sjovt, fordi mens han var på ferie i USA, så var han heldigvis stadigvæk inde på Discorden og fortalte lidt en gang imellem om, at nu havde han det dejligt, at det var mega fedt. Men så var der noget med, at I skulle ligesom hjem på den her ferie, dig og din familie. Og der kom der nogle mærkelige beskeder fra dig. Er der noget med, har jeg en bedre hakke eller hvad? Jeg er virkelig forfra. Jeg kan ikke huske, har jeg købt et eller andet, så jeg kan få en bedre hakke? Nej, det kan jeg ikke. I skulle have, hvad hedder det, I skulle hjem, og hvad skete der, Emil? Vi glemte flyveren. I glemte flyveren? Ja, så vi blev nødt til at betale nye billetter. De glemte simpelthen, de skulle flyve hjem. Er det ikke bare åndssvagt med dig? Så det kostede lige 30 af de store lange for at komme hjem, fordi man har glemt, man skulle flyve. Jeg synes simpelthen, det er lidt... jeg synes, det er lidt humor. Jeg er sikker på, at dine forældre synes ikke, det var enormt sjovt, da det var, at de stod og skulle lige betale 30.000 for at få nogle nye flybilletter. Men... Det var så min mors kæreste. Han brugte alle penge, hans penge. Han vandt også i lotto derovre, og så skulle han bruge dem på... Så skulle han bruge dem på... Okay, jeg synes ikke rigtig... Hvad? Nu skal jeg se, nu kommer det. Hvor er han? Nå, der kom. Coins. Det ved jeg da ikke. Jeg tror, du er derhjemme i dit hus. Ja, jeg er ved at mine. Nå, det er fordi, det kommer først, når jeg er solgt, eller hvad? Og jeg bliver lige for lidt forvirret. Der kom ikke nogen penge ind. Det er så lang tid, siden jeg spiller. Jeg kan ikke engang huske, hvordan det virker. Vi prøver lige at gå op til. Jeg skal lige være sikker på, at der ikke er en bug eller noget. Så det koster lige ham 30.000. Fedt. Ja, det kostede så ikke mig. Det kostede min mor og... Ja. Ja, men det er også, du har også brugt alle dine penge til at købe gaver til mig, jo. Så du havde jo ikke nogen. Nå. Jeg skal lige tilbage til USA igen. Jeg synes ikke, det lyder så overbevisende. Men fik du købt nogle fede ting, da du var derovre? Ja. Ja? Må vi høre lidt? Højtaler, kover til min iPad og en telefon. En telefon? Okay. Og virker telefonen herhjemme? Ja. Det er jo det store spørgsmål. Det gør den. Okay, sejt. Og hvad var det for en telefon? Kan du afløse? iPhone 8 Plus. Nice. Jeg synes, vi skal bytte telefon. Jeg har kun en 7. jeg tror ikke, at du er gammel nok til at have en 8. Det går alt for hurtigt for dig. Hvorfor må jeg ikke have en iPhone 8 Plus? Du må gerne, men jeg tænker bare, måske er den lidt for avanceret, lidt for hurtigt til dig. Jeg tænker, det kunne være, at det var bedre, at... jeg havde den, og så når du blev lidt større, så kunne du få den, for eksempel.
Nå, så det synes du? Ja, det synes jeg. Det synes jeg vil være en rigtig, rigtig god idé. Nå, men det var fedt nok, I havde en god tur. Hvor var det, I var henne? Det kan jeg ikke huske. Chicago. Eller, Porsche. Okay. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det navn. Nej, ja. Okay. I var et eller andet sted derovre. Chicago. Ja. Chicago. Inden i Odense, hvor jeg arbejder, der ligger noget, der hedder Chicago Burger. De laver gode burger. Så Chicago godt. Hvad snakker du nu om? Fik du mange burger derovre? Spiser I mange burger? Nej, men vi fik dansk bøf. Fik I dansk bøf? Ja, vi lavede det selv. Okay. I boede ikke på hotel, eller hvad? Nej, vi boede hjemme ved nogen. Ah, I boede privat? Ah, ja. Nice. Ah, det er da også meget hyggeligt. Er de så søde, de amerikanere, eller er de sådan nogle mærkelige nogen, som jeg tænker, de er? Mærkelige nogen. De er mærkelige. Okay, så er jeg ret i, at jeg tænker, at de er mærkelige. Amerikanere, de er mærkelige. De har stemt på Donald Trump, så er de mærkelige. Nogle af dem har i hvert fald. Vi boede så langt væk fra ham, heldigvis. Ah, okay, han boede ikke lige, det var ikke naboen, okay. Nej. Nå, men det var fedt. Så du nogle spændende ting? Ja, vi var på i det house på The Rock, eller ja. Det er et hus, der er på en sten. Okay. Ja. I så et hus, der lå på en sten, eller hvad? Eller vi var inde i det. Ah, okay, jamen, så bliver det meget mere spændende, kan jeg godt høre. Jeg har billeder af det, eller min mor har. Ja, fordi du havde ikke nogen telefon, der virkede på det tidspunkt, så du har ikke nogen billeder, er det ikke rigtigt? Nej. Okay, så du var i USA. Du købte et iPad-cover og nogle højtaler, som jeg har sådan et billede af et eller andet sted på Discorden, tror jeg. Og en iPhone 8 Plus. I glemte flyveren, så det kostede jer 30.000, og I så et hus, der lå på en sten. Var det det? Var det nej, den og så var vi også i et vandland. Ah, okay. Sådan et land, det er okay. Ja, der er noget, der hedder Nords Ark. Okay. Så var vi også i det hvide hus, som ligger på hovedet. Det hvide hus, der ligger på hovedet? Ja, okay. Det er et, der er blevet bombet. Det gamle. Ja. Okay. Okay, det så var vi ude i sådan nogle både, som kan køre og komme i vand. Okay, har du billeder af det? Ja. Okay, du bliver seriøst nødt til at sende smidt sådan et billede af en båd, der kan køre også på Discorden. Det bliver jeg nødt til at se. Det må jeg se. Og så var vi inde i et spøgelseshus. Ja. Og i en labyrint og et gammelt tempel. Et gammelt tempel? Ja, sådan et, ja. Altså sådan noget forlystelsesting, eller hvad? Nej, bare hvor du går rundt derinde i, og så ser... Det er ligesom et spøgelseshus, hvor der er, ja. Okay, så det var sådan noget forlystelsesagtigt noget. Ja, ting. Og hvad var vi ellers? Ja, det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. Altså, jeg var ikke med. Du havde ellers lovet, jeg godt må komme med, men på en eller anden måde er det måske meget godt, når det nu var, at man glemte. På den anden side, ved du hvad, det kunne have sparet jer for 30.000, hvis I havde taget mig med. For jeg havde haft styr på, at nu skulle vi hjem. Det har jeg altid styr på. Det er rimelig skarpt til det der med at komme hjem igen, når det er min ferie er slut. Hvis der er nogen, der ser den her video her, som selv har prøvet at glemme, at de skulle med flyveren hjem, så må I godt lige skrive en kommentar. Det vil jeg godt høre. Jeg tror ikke, der er andre. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har hørt om nogen, der har glemt, at de skulle hjem for ferie. Man har lyst til det, men man gør det ikke. Emil, dig og din familie, I er lidt skøre. Ah, det er kun min mor. fordi du havde ikke noget ansvar. Du var kun 9 år gammel. Men jeg sagde så til dem, at vi skulle hjem, men de gad ikke lytte til mig. Okay. Så. Det har de nok fortrudt en lille smule. Ja. Nå, men jeg er rigtig glad. Jeg er rigtig glad for, at du kom hjem. Og det er jeg sikker på, det er der også nogle af mine seere, der er. Fordi så kommer der Mining Simulator-videoer, for det er ligesom dig og mig, der laver dem. Fordi det er dig, der er pro. Jeg indrømmer, Emil han har ikke noget liv. Så er det ham, der er pro Mining Simulator. Du er på 10.891 rebirths nu. Og skal det her være videoen, hvor du så får 11.000? Jeg tror det. Håber jeg. Men der er jo kommet rigtig meget. Jeg lagde mærke til, da man loadede spillet, så var der ligesom noget ny baggrundsskærm, og man kan vælge mellem to indstillinger for spillet, hvor mange detaljer der skal være, afhængig af, hvor god en device man sidder med, og
og alt muligt smart. Jeg skal op og se, hvor mange penge jeg har. Jeg har bare den der device på low. Ja, men det har jeg ikke. Jeg kører max skrald, selvfølgelig. Det er, fordi det træls for mig, når jeg rebuffer, så er der alt muligt inden for en skærm. Nå, ja, det problem har jeg ikke helt på samme måde, fordi så meget rebuffer jeg så ikke. Men jeg er i gang, som I nok kan se, og det er jeg, fordi der kom nye områder også, og et af dem, det kræver, at man har rebuffet 10 gange, og jeg er på nummer 8. Så jeg skal ligesom også have nogle flere rebirths. Men jeg tænker ikke, at vi kommer til at se så meget til alt det nye i den her video. Jeg tror, det bliver i næste Mining Sim video, at vi kigger lidt på det nye. Der er også kommet noget challenge og alt muligt andet. Så det snakker vi om i næste video. Det bliver ikke i dag. Det er bare lige, så der ikke er nogen, der sidder og tænker, svigt, der er også kommet det og det. Jeg ved godt, der kommer alt muligt. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg ved godt, det er kommet. Så det skal vi selvfølgelig også kigge på. Men vi skal ligesom op i 10 rebirths for mig. 10 rebirths, og så står du på vej mod de 11.000. Du mangler faktisk kun 96. Det er rimelig sindssygt. Det er rimelig sindssygt, Emil. Og jeg kæmper for at komme op på nummer 10. Og det kunne godt være, at jeg skulle have købt en bedre hakke måske. Havde det været meget smart, Svig? Det havde nok været rimelig smart. Hvorfor er der ikke nogen, der siger det til mig? Jeg har helt glemt, hvordan man spiller det her. Man skal opgradere hele tiden. Sådan der. Vi skal lige hen og købe noget her i shoppen. Jeg tror kun, jeg har en level 1 hammer, som er virkelig skrald. Tools. Sådan der. Åh, det er rigtigt. Den koster bare pænt mange millioner. Det skal ikke være den. Vi tager den her. Den koster 27. Godt. Nu! Ja, det her, det ligner noget for Fred Flintstone, den her, jeg løber rundt med lige nu. Sådan en eller anden en kæmpe kølle. Åh, lad os prøve at se en gang. Den er nok lidt bedre. Det går nok lidt hurtigere nu. Ja, det må man sige. Det går rimelig meget hurtigere, det her. Så jeg tror bare, vi kører nedad. Nedad, nedad, nedad. Og vi kører lidt nedad, og så kører Emil lidt videre med at få nogle rebirths. Og så tror jeg bare, at vi vender tilbage om et øjeblik, når vi er ved at være på de 11.000. Skal vi ikke sige det, Emil? Jo. Vi er tilbage. Altså, jeg vil bare lige sige til jer, venner, at optage video sammen med Emil, det er altid en fest, fordi at hans familie i baggrunden... Ja, mand, det er altså lidt skægt. Det er lidt skægt. Din far, han er lidt morsom at høre på, når han er... Nå, det skal vi lige prøve. Skal vi lige prøve at koncentrere os. Jeg stod her. Læg lige mærke til, at jeg er nu oppe på 40 millioner blokke mine. Ja, yeah! Wow. Det er bare ingenting i det her spil mere. Jeg lagde mærke til, at du er røget helt ud af alle toplister. Du er overhovedet ikke med. Prøv lige at se, man skal... Bare for at være nummer 100... Så skal man have, jeg skal lige scrolle lidt ned der. Så skal man have 20.364 rebirths, bare for at ligge på en 100 plads. I hver top 100. Og du er kun på I halv. Come back. Du kommer tilbage, okay. Ja, super. Top miners, heller ikke rigtig nogen af os, der er i nærheden af det. Og jeg tror heller ikke, du er miners of the day. Der tror jeg heller ikke, der kunne jeg ikke finde dig. Jeg kiggede lige. Men, men sådan det er jo. Det kræver rimelig meget. Jeg tror, at det kræver, at man ikke sover, og man bare sidder og spiller 24-7 for overhovedet at mærke på nogle af de her. Sådan. Nå, var du væk? Ja. Så hørte du ikke alt det, jeg lige sagde? Hvad sker der for dig? Ja, ja. Ja, jo. Nå, okay. Fedt. Eller men, men vi er klar, ikke også? Skal jeg starte, Emil? Ja, ja. Jeg starter. Jeg trykker rebirth-knappen. Rebirth nummer 10! Yeah, hvor er det awesome! Jeg er simpelthen så god! Rebirth nummer 10! Rebirth nummer 11.000. Okay. Hvor er det bare nederen, når du er på 11.000, og jeg er på 10. Så mangler jeg 10.990, men problemet er, at jeg kommer aldrig nogensinde. Jeg kommer aldrig nogensinde op på siden af dig, fordi det har jeg simpelthen ikke... Hvornår skulle du have den der wank der? Mining is my life. Jeg er der på. Jeg er på, hvad er jeg på? Jeg er på Unreal Miner, tingeling. Og jeg er faktisk tæt på Insane Miner. Der skal jeg faktisk kun have 10.000 blokke mere. Eller 10 millioner. Det er ikke faktisk. Det tager ikke ret lang tid. Men jeg kan godt se, at... der er ret langt. Du er på vej mod Bro. Hvad står Bro for? Det var da en mærkelig titel. Der står Bro. Bra.
Okay, det er nok ikke, det tror jeg ikke er nogen. Jeg kan se, hvem der har lavet spillet. Okay. Det er ikke mig i hvert fald. I øvrigt, så vil jeg lige sige, at der er nogen, et par enkelte, der har spurgt, hvordan man laver sin egen spil i det Roblox. Jeg aner det ikke, venner. Det er ikke noget, I spørger mig. Prøv lige at sige ham der Kapmani der. Og hvad sker der for Kap? Slå om. Sort t-shirt. Hvad ned med dig? Sådan en værsinger-fan der. Jeg tror, vi skal runde af. Jeg tror, vi skal bare sige, at det var alt for den her omgang her. Vi skal lige runde ham her, og det kan godt blive blodet. Tusind tak, fordi I kiggede med. Smadre like-knap, hvis I gerne vil se Emil og mig spille Mining Simulator igen. Det håber I vil, for vi vil rigtig gerne spille noget mere, i hvert fald vi skal kigge på alle de der nye områder. Og have en mega awesome, fed og fantastisk dag, og så ses vi lige pludselig. Hov, han forsvandt. Hej, hej! Nu skal vi efter ham. Efter ham, Emil! Efter ham!